igen igen. Er du i gang? Ja. Hej, det er Emil og min lækre hjelm. Hold nu kæft, Emil. Det er Markus, Emil og Emil igen. Igen. Vi har lavet 4 tricks, og vi håber, I kan lide dem. Vi kan lide dem. Så vi håber, I kan. Vi vil gerne have gode kommentarer og like. Ikke nogen subscriber. Det behøver I ikke, men. Det er ulovligt. Nej, det er Emil. Men Okay, lige meget. Men du hedder skateren, og jeg gør det først, og så sidder jeg bag kameraet bagefter. det kommer lige. Jeg håber, I kan se det på. Okay, ja, så se Emil. Se lige på mig. Emil med den grimme cykel hjem. Hey, hold da okay. Han er altid en glas med jord. Han fejler altid. Nu ser vi ham bare. Sådan. Og vi prøver at lave en video før. Så Emil, du skal ikke sætte dit skateboard der igen. Okay, vel lige. Ja, bare gør det. Det er Markus Emil. Oh ja, det er sådan noget. Han har købt en legetøjsbåd. Hello. Max. Piano. Nej, ikke forfra. Man kunne ikke se det. Skaberne stod i vejen. Tag lige væk. Du har larmet, fordi vi ikke kunne se det.